18-årige Yahya Hassan. Jeg er fucking vred på nu. Yahya Hassan. Selv har jeg skabt det uforskyldte. Yahya Hassan. Mit navn er Yahya Hassan. Mine forældre ville ønske, jeg var ufødt, og jeg ønsker det samme for dem. Jeg hader jeres ulykke, jeg hader jeres tørklæder og jeres koraner og jeres analfabetiske profeter, jeres indoktrinerede forældre og jeres indoktrinerede børn, jeres skavanker og jeres bønder og jeres bistand. Jalla, hvad fuck vi gør, man, hvad fuck vi gør? Her står jeg med helt ny køkkenkniv, den første fra Black Army, jeg ser der prøver på noget pis med mig, jeg chopper ham. Hør her, Habibi, du har prøvet at afpresse mig. Jeg knipper din mor, hvis du afpresser mig igen. Forstår du, hvad jeg mener? Vil du afpresse mig, eller hvad? Vil du afpresse mig, din fucking farver, mand? Jeg knipper din mor, hvis du kommer og afpresser mig igen. Jeg åbner din fucking røv, er du med? Hvem afpresser dig? Jeg knipper dig, hvis du prøver at afpresse mig igen, din fucking støder, mand. Hvem afpresser dig, mand? Bare vent, fuck med mig næste gang, jeg kommer ikke til at snakke med dig. Nu ved du, det er din fucking hund. Kom og snak med penge og mig en gang mere. Jeg knipper din mor, man. Fucking perker, man. Mere skal der ikke til. Så får I to russer efter jer. De kender hverken Allah eller julemanden. Så kører de jer ud i skoven og tager en snak med jer. Det skal nok blive hyggeligt. Fuck LTF. Fuck Black Army, man. Næste gang der er nogen af jer røvhuller, der fucker med mig, ringer til mig. Så kommer jeg over til jeres fucking klub og kaster stænger ind af jeres vinduer, man. Vi får jeres klubber til at ligne Syrien. Wallah, ikke tving mig til at komme til jeres klub, om det er Odense, om det er København, og kaste noget ind af jeres fucking vinduer, man. Fucking røvhuller, man. Du prøvede at overfalde mig i går. Ja, det var det samme. Du prøvede at overfalde mig i går, ikke? Ja, det. Og du var med, ikke? Var du ikke med? Var du ikke med? Du er ikke så sej nu, hva'? Hvorfor er du ikke sej nu? Prøvede du ikke at overfalde mig i går? Der kan man bare se jo.